Det gjorde jeg sgu heller ikke. Se, mens vi venter på at få de sidste... Og det kunne ham der de skide kommentator fangame også gjort. Så er vi i gang med løb 212, og det er et løb med to deltagere, vundet af Bane AM. Ali. Og han, det er Ali Bakkeland fra Limfjorden. Yes. Og nummer to, The Far West.